Kigger her på Joachim og Markus i præstarten. Der er 2.15 til start. Og Klaas og Katrine lige til læg. Har sat kick til pindene. Det kan jeg godt kan lide. Kommer en 2 minutter her. Og den ro på her. God plads. En smule tæt på linjen. Har ikke mere end en bådslængde op til linjen her. Der er meget modstrøm, så det kan være, det er det, de tager hensyn til. Svært i de her bølger, men der skal være fokus på at holde båden flad. Så der ikke kommer umotiveret lugren i. (1:25). Det ligger fint her. Stadig lidt tæt på linjen. Generelt er folk meget tæt på linjen. 1:14. Driver lidt baglæns her, Joachim og Markus. For Klaas og Katrine op i lægen her. Ikke sikker på, at de har set. 1 minut. Det er svært i de her bølger. Man skal nok acceptere, at man driver lidt mere, end man plejer at gøre. Stadig ikke holde roen i båden. Driver mere end Klaas og Katrine. Jeg tror, det er fordi, de ligger for højt og ikke kan holde fremdrift i båden. De bliver nødt til at ligge stille på linjen, hvilket gør, at de driver sidelæns. 30 sekunder til start her. Ja, meget fin manøvre her. Så skal de bare op i hullet igen. Ned med næsen. 22 skal de i gang på den her. Der er problemer med at komme op på linjen igen her. 14 sekunder. Skal de egentlig bare begynde at sejle. Markus skal bare hive ind i fuggen. Ligner de alle sammen under linjen lige nu. Strømmen har trykket ned. 5, 4, 3, 2, 1. Kom faktisk igennem lægen på dem. Svært at sige afstanden til linjen. Jeg tror måske, at der var en halvanden bådslængde op, fra hvad jeg kunne se.